Det lykkedes Carsten Niebuhr at lave en ægte videnskabelig ekspedition. Jeg hedder Ingolf Thuesen. Jeg er institutleder på Institut for Tværkulturelle og Regionale Studier på Københavns Universitet. Vi arbejder med hele den verden, der ligger uden for den vestlige kultur. Så det er Asien, det er Mellemøsten, det er Østeuropa, Sydøsteuropa, og så er det også en del af det arktiske område. Vi arbejder med religion, vi arbejder med sprog, vi arbejder med kulturarvsforståelse. Og det er der, at Carsten Niebuhr kom meget ind i billedet, fordi han var en af de første, der dyrkede ligesom arbejdet med fænomenet, hvordan forstår vi andre kulturer og fungerer godt sammen med dem. Og vi har valgt at opkalde et nyt center efter ham, som kommer til at hedde Carsten Niebuhrs Centeret for Multikulturel Forståelse. Og det vil handle om, hvordan vi bruger kulturarven, altså vores baggrund, vores historie og vores kultur, som er før os selv, i hvordan vi bruger den i nutiden. Carsten Niebuhr her tænker kosmopolitisk og ikke kolonialistisk. Så vi har lært ikke kun noget om alt det, han har fundet ud af på sine rejser og beskrevet i sin rejsebog. Han har også lært os noget om, hvordan man gør det, for at vi kan hjælpe hinanden på tværs af kulturerne. Altså han går ud og undersøger verden med en forudsætning og en indfaldsvinkel, som er det, som vi alle sammen burde gøre i dag også. Og også tilstræber at gøre, ikke? Carsten Niebuhr, han var egentlig uddannet matematiker og landmåler. Og så blev han udvalgt af den danske konge til at lede eller tage med på en ekspedition til det såkaldte lykkelige Arabien. Han var afsted i 6,5 år. 1761 til 1767. Han er den eneste overlever af de 7 medlemmer, der var. Et af de rigtig store resultater af hele ekspeditionen, det er, at han får bundet Europa sammen med Asien. Fordi han kommer helt til Indien. Han ser, at Mellemøsten, det er ligesom en mellemstation, eller et eller andet, der ligger imellem Europa og Asien. Handlen, den gik på tværs. Vi ved, der var forbindelser. Silkevejen, Perlevejen, alt det der. Den har været der i 5.000 år. Det var et stort, kæmpe kontinent i virkeligheden, der hang sammen. Han lavede et fantastisk, systematisk indsamling af oplysninger om de fremmede kulturer, og også den natur, han mødte derude. Det var ikke kun, hvordan folk levede, det var også den natur, der omgav dem. Han sendte genstande hjem fra Egypten. Stenfragmenter med hieroglyffer på og sådan noget. Han kopierede nogle fantastiske inskriptioner i Persepolis i Iran, som betød, at man kunne læse eller decifrere kileskriften for første gang. Så det blev en utrolig vigtig dokumentation for vores viden om de landes forhold i 1700-tallet, og også i det hele taget om hvordan det del af verden så ud. En tur gennem det østlige Middelhav og til Jerusalem, der er Kypern meget vigtig at komme til, fordi Kypern er en vigtig handelsø. Han ville selvfølgelig også til Kypern, og han havde hørt, der var nogle spændende inskriptioner, fønikiske inskriptioner på Kypern, og dem ville han gerne over se og have tegnet af, ikke, og beskrevet. Og så beskriver han ellers øens, hvad han oplever der, og hvad øen er rig på ressourcer og sådan noget, og så rejser han videre.